Hvad så YouTube? Så har vi endelig fået oprettet den første by. Na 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 na. Det er brylluppsmusik, det der. Jeg sidder altså og filmer lige nu, Jens. Jamen, det er det stadigvæk. Na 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 na. Så, første by. Og jeg har bygget 3 huse. 4 huse faktisk. Jeg har bygget den der. Nej, jeg ved ikke, hvad den er. Jeg har hvad? Griefing. Nogen har griefet. Det er ikke Martin, der gør. Jo, det er. Du har fået en creeper til. Prøv lige at skrive vores YouTube-kanal navn. Jeg ved ikke, hvad det hedder. Danish Freaks. Ja, men jeg kan ikke tage den. Okay, men nu gør jeg det. Okay. Sådan der. Nej, færdig. Jeg skal lige reparere. Ej, nu er en video, man skal sidde og se på mig, og jeg reparerer det, fordi det er blevet griefet, og imens jeg er fedt på. Det er rigtig nemt. Sådan der. Og så det her hus har jeg også bygget. Det var bare sådan en lille brohus her. Det er spawn. Man skriver skråstreg warp. Sparta! Og vi har næsten nået 10 shops nu. Men det har vi sikkert, når vi får det. Ja, det er jo... Er det en Lego-render, du kører rundt? Hvad? Er det en Lego-render, du kører? Sparta! Nej. Du ved Lego er rigtig hurtigt til at rendere. Rente? Kalder du det lige rente? Rendere? Nå. Du kaldte det rente. Det kan jeg bare ikke. Okay, så kaldte du det rynke. Og det der hus har jeg også bygget. Det var mega fail hus. Jeg ville have et hus hurtigt. Jeg har ikke noget hus. Jeg har faktisk set den by. Og så har jeg også bygget det her hus, som slet ikke er Oliver, der har bygget det. Det er Oliver, der har bygget det. Okay. Nej, det var mig, der byggede det hele næsten. Det er så smukt. Altså, jeg kunne se, hvor Oliver byggede. Okay, det er ikke mig. Der er en stige herinde, man skal bygge en trappe. Altid. Okay. Men skal vi ikke til at åbne byen nu? Jo, den er åben. Der er allerede warper til. Jamen, har du klippet? Nej, jeg filmer. Nå ja. Nej, det har jeg ikke. Det skal du også, skal filme. Du har klippet den over, jeg så det ikke. Nej, hvem har fjernet det? Det har Oliver, men... Vores tråd... Sæt den igen. Vores tråd er griefet. Det er langt i håben. Ollie, de griefer. Okay, jeg klipper tråden. Vi skal have en rød løber hen til. Vi skal ikke. Det er jo vildt nederen. Vi skal gøre det på den hårde måde. Nej! Nu åbner vi byen. Der er det sidste røde uld er væk. Og en gang om måneden brænder vi et eller andet random hus ned. Jeg tror vi starter med Olivers. Og det er okay. Fordi han er fælles. Nu er byen åben, så skriv skråstrej. Hvad hedder byen? Jeg kommer ikke til at sætte ild til Olivers hus. Hvad hedder byen?